sat up, got me on. I'm still ready for the fun. Jamen, vi er på stadionet, og jeg har tænkt mig at interviewe nogle drenge, som sidder herinde også. Hvad er jeres forventninger til kampen, og hvem tror du, der vinder? Esbjerg! Ja. Okay, hvem tror I, der scorer målet? Hvem scorer første mål? I skal tale i den her. Emil. Okay. Hvad med dig? Hvem tror du, der vinder? Esbjerg! Okay. Jamen, det var et tydeligt svar på, hvem de tror, kampen vinder. Og nemlig Esbjerg. I kan lige se banen. Og lige om lidt, så kommer jeg til at vise jer, hvor vi har pladser. For vi har nemlig pladser lige derovre. Hvor blev fanden du, Tobias, af? Nå, vi har pladser lige derovre, og vi sidder midt på banen, så vi kan bare se ud over det hele. Så vi glæder os, og det bliver rigtig fint. Tusind tak skal I have, drenge, fordi I gad at være med. Hej! Her sidder vi på vores pladser midt på banen, og det er mega lækkert, og der er åbenbart en sprint, der er i gang derude. Så vi glæder os. Glæder vi os ikke, Tobias? Jeg vil bare se et fedt panorama med det her. Ja, Tobias har taget et fedt billede med panorama. Lige til Facebook. Facebook. Så vi glæder os. Tobias, hvem tror du, der vinder? Jeg tror Esbjerg gør. Du skal snakke noget højere. Det gør Esbjerg. Det gør Esbjerg. Med hvor mange mål? 100. Med 100 mål? De vinder med 2 mål. Okay. Forresten så har vi også på, at Esbjerg vinder. Så vi glæder os. Vi glæder os rigtig meget. 23. Jonas Knudsen. Jeg føler mig totalt snydt. Jeg føler mig mega snydt. Så er det rigtig kommet til fodboldkamp med alt muligt. Så er det bare sådan nogle mega... Så er det bare sådan en mini-puthold, der skal spille. Sådan nogle små børn, prøv at se. Så er det bare sådan nogle små børn, der skal spille. Ja, for helvede. Så står der 1-0 til Esbjerg. Er du glad, Tobias? Ja, for helvede. Vi er begge to glade. Der er straffe lige nu. Straffe til Esbjerg. Der står 1-0 til Esbjerg. Er du spændt, Tobias? Tobias, han er spændt. Du skal klappe, Tobias. Ja! Ja, tak! Ja! Johanne! Alice! Who the fuck is Alice? Var det ikke den gang? Altså, scorer de lige til 3-0 til Esbjerg. Jamen, så er straffespark til Esbjerg. Ja, så står jeg og spiller FIFA. Hvad hedder du? Hjalte. Hedder du Hjalte? Ja. Hvordan synes du, kampen gik efter det? Gik den efter dine forventninger? Synes du, den gik godt? Ja. Ja. Er du god til FIFA? Ja. Har du også FIFA derhjemme? Det er godt, Malte. Hjalte. Det er godt. Jamen, vi står i shoppen nu, i fanshoppen, og hygger og kigger på merchandise. Og Tobias er i gang med at købe en trøje, tror jeg måske, som han skal have fat i. Så, cool. Hvis man blander vand og salt, så bliver det til. Prøv lige at se den her butik. Prøv lige at læse, hvad den hedder. Prøv lige at se der. Kig. Hvad fanden gider at kalde sin butik for impotent? Hvad fanden er det for noget? Fuck, jeg havde ikke kaldt min butik, hvis jeg havde sådan en butik, så skulle den hedde.